Det sidder jo altid bag i hovedet på mig, at Bjarne har KOL. Bjarne fik konstateret KOL for 8 år siden. Og helt ærligt, det slog os noget ud. Altså, det satte en hel masse begrænsninger, og der var mange ting, vi ikke kunne. Vi har vores dejlige sommerhus på Læsø. Vi er vant til at være frie og selvstændige og kunne rejse. For 3 år siden, der fik Bjarne tilbudt telemedicin. Og det var rigtig, rigtig godt. Han indberetter hver mandag, og det er altså trygt, fordi er der nogle ændringer på nogen måde med Bjarnes tal, så ved vi, at så reagerer de med det samme inden for telemedicin. Med den alder, vi har, bliver vi nødt til at få det mest muligt ud af hver dag, vi har. Jeg synes, vi skal tage til den der steg med, du laver, så skal jeg op til pålæg. Skal vi ikke det? Skal vi skåle på en god tur? Ja, jeg glæder mig i hvert fald. Det er også for længe siden, vi har været derovre. Ja. Jeg synes, det er dejligt, at vi kan tage på Læsø lige så tit og lige så længe, vi vil. For vi kan stadigvæk melde ind til telemedicin. Og de passer på os.